at der er for lidt politisk vilje. Jeg ville ønske, at vi var langt flere, der kæmpede for det. Og det er også en af årsagerne til, at jeg har været en af medstifterne til kvindeøkonomien. Fordi kan man ikke ligesom bevæge Christiansborg, så kan man i hvert fald bevæge danske kvinder i at stå sammen og ligesom blive finansminister i deres eget liv. Jeg tror, vi har ramt en tendens både i tiden, men det er også, når man kigger fremad. Det er jo vigtigt at se, hvordan vi alle sammen kan gøre en kollektiv indsats. Og der starter vi altså med at være lige som mænd og kvinder. Og der er den økonomiske tilgang en ret præcis og konkret perspektiv på, hvordan vi gør en forskel. Vi kan jo se, at kvinder de tjener langt mindre end mænd. Vi sparer langt mindre op til pensionen. Vi lever længere. Så på den måde så bliver det her gap altså bare udvidet mere og mere, hvis ikke vi gør noget. Jeg håber, vi kan få spredt nogle, eller inspireret alle de her mennesker, der kommer, så det ikke bliver tabu at snakke om, og så vi som den vej får lavet nogle ringe i vandet. Her i dag, der er der visionære folk, der kommer på kryds og tværs, der gerne vil det tværpolitiske og det tværfaglige. Og det er vigtigt at huske på, når vi diskuterer dette. Det handler jo om, hvordan samfundet som helhed skal udvikle sig. Og likestilling for kvinder og rettigheder for kvinder, det er vigtigt for at opnå alle verdensmålene. Det er helt vildt vigtigt, at vi alle sammen tager en form for ansvar, både i vores eget liv og i vores egen økonomi, men også i forhold til, hvor vi ligesom investerer vores penge. Og som de sagde så flot derinde i dag, hvor sover dine penge om natten, ikke? Det er svært. Noget af det, som frigør os allermest som individer, det er, hvis vi også har en økonomisk frihed. Det kommer vi ikke udenom. Og det her initiativ er med til at sætte fokus på, at kvinder skal tage sig af deres egen økonomi. Jeg forstår godt det der med, at man skal være finansminister i eget liv. I hvert fald på det plan, jeg kan bruge det til. Tusind tak til panelet her, fordi I kom, og tak for spørgsmålene her. Tusind tak, fordi I kom. Altså.